Vi skal nu i gang med vores reportageserie Jagten på Dommedagen. Vi har sendt vores fotograf og vores reporter ud for at se, om dommedagen egentlig er på vej. Velkommen til Jagten på Dommedag, en miniserie, hvor vi jagter tegn på jordens undergang og en kavlingris. Jeg står her i et udkantsområde mellem to af Danmarks yderpunkter, hvor jorden nu altså er begyndt at slå revner. Hvis vi får kameraet med her, så kan man se, at asfalten er begyndt at sprække, og snart så vil lavaen altså også begynde at trænge op af undergrunden. Og i den tid, vi har stået her, min kameramand og jeg har stået her, så er jorden faktisk også blevet varmere. Så det er kun et spørgsmål om tid. Jeg står her ved Liverå, hvor jorden nu efter sigende skulle være begyndt at gå under. Jordens undergang den 21. december 2012 udeblev som bekendt, men flere dommedagsprofeter har forsøgt sig igen med nye profetier, og nu skulle den altså være rigtig nok, at jorden skulle være ved at gå under. Vi ser det her i Liverå bag mig. Den er gået over sine bredder, der er vand over det hele, som beskrevet i 2. Mosebog ved Syndfloden. Vågerne er her allerede, så nu venter vi kun på græshopperne. I jagten på dommedag og kavlingris er vi nu nået til et af Danmarks nordligste punkter. Vi står her på havnen Hirtshals, hvor skyen er begyndt at dække himlen. Den er blevet sort, højvandet har meldt sig, der er bølger over det hele. For en halv time siden forlod den sidste færge havnen med de sidste dommedagsflygtninge, der ihærdigt forsøger og tror på, at de kan gemme sig i de norske fjelde. Og kun de modigste af de lokale fiskere har selv forladt havnen for at sejle mod Norge og gemme sig i de norske fjelde. På havnen er man begyndt at spille musik ud af højtalerne,